Wow, jamen der er jo alle jer fantastiske mennesker derude. Jeg ved hvad, jeg har jo bestemt mig for, at jeg vil begynde at videoblogge. Det er jo blevet så populært, det der man smider sådan små videoer ud på YouTube og så videre og fortæller lidt om ens dagligdag og hvad man går og laver og måske filmer sådan lidt af hvert, nogle sjove episoder måske. Jamen det kan være alt mellem himmel og jord. Jeg er jo den der person, der laver nogle tv-programmer, blandt andet i Jegens Corner, og kigge ind. Og jeg kan jo sige, det er ikke så langt siden, jeg har besøg af en rigtig kendis, nemlig Kat Steffi. Og hun var super professionel, må man sige. Og hende har jeg lavet nogle rigtig gode programmer med, som bliver sendt i fjernsynet. Og man må sige, at hun har styr på tingene. Hun er en god sangerinde, og det er ligesom om, at man kan godt mærke, at hun er ret professionel. I kan lige prøve at se et lille klip her, fordi vi laver faktisk en lille videohilsen, som jeg bruger til at sende rundt til folk, der har fødselsdag. Og ja, der kan I lige se den her. Hold da op. Ved du hvad? Det er jo din fødselsdag i dag. Så Kat og mig vil ønske dig et super tillykke med dagen, og håber, at du nyder den, og at du får rigtig mange gode gaver. Kæmpe, kæmpe stort. Tillykke med dagen. Ja. Du er så sej, og det er din dag, husk det. Ja, og tillykke. Det er din første dag. Hurra! Hurra! Minus 4 grader. Så der er et godt rundt på bilen her. Uha, det er koldt udenfor i dag, det må man sige. Minus 4 grader. Og det skulle bare ikke undre, mens jeg er herude i kulden, at vores hunde derhjemme, de bare ligger og snorker og hygger sig. Ja, så er jeg kommet ind i varmen igen her i bilen. Er det godt nok koldt udenfor, det må man sige. Og ja, hunden, de har det sikkert godt, det skulle gå nu. Det får mig til at tænke på den kulde her, det får mig til at tænke på julen. Det var jo her julen i december måned, jeg pyntede jo rigtig flot jul udenfor. Det er jo sådan en tradition, jeg altid gør. Hver eneste jul, så bliver der pyntet op med det helt store lysshow. Og ja, det elsker jeg, og jeg kan ikke lade være med at gøre det hver eneste år. Ja, så har vi jo også to hunde, og må sige Jack. Der er rigtig gang i den. Det kan I lige se her. Forresten også besøg af den syngende post Henning Vad. Jeg har jo besøg af selveste den syngende post Henning Vad. Hej. Halløj Henning. Og du kan godt se, han har jo den fine røde jakke på, så det er jo rigtig juleagtigt, kan man roligt sige, ikke også? Ja, så gik min sjove nissesang, jeg også fuldstændig amok her i december måned. Min nye julesang, som hed Nissesangen med Jegen B selvfølgelig. Og ja, den opnåede faktisk 15.600 visninger på Facebook, hvor jeg lagde den op. Så det var ret godt gået, må man sige. Ja, det var så slut på min lille video-mini-blog. Men jeg er selvfølgelig snart tilbage med en ny video. Så hygge jer derude. Vi ses. Ciao, ciao.